Polka og Brikkerne er en gruppe specielt for piger, hvor vi lærer at spille skak og bliver bedre til at spille skak og har det sjovt sammen omkring det at spille skak. Jeg hedder Sandra Dalsberg. Jeg er 39 år gammel. Jeg lærte at spille skak, da jeg var 4 år gammel, fordi vores babysitter var interesseret i skak. Og det har fået stor betydning for mit liv. Jeg elsker at spille skak og har gjort det i mange år. Jeg kan godt lide at komme ud til turneringer og være sammen med andre om at spille skak. Jeg træner pigerne i Hillerød Skakklub sammen med Ellen Karkulidis, som også er en stærk kvindelig skakspiller. Så ideen er, at Ellen og jeg er rollemodeller for de piger, der kommer i klubben, så de ligesom kan se, at man, ja, at man kan blive ved med at spille skak, også når man bliver stor.